efter succesen med Linda P. på bjerget, fortsætter Ulf Pilgaard Linda P. samarbejdet og smadrer nu endnu en klassiker til ukendelighed. Shakespeare's Romeo og Julie. Hvad fanden stråler gennem vinduet, du? Det her, det er sgu øst, og så må det her sgu være Sydhavnen, du. Luk op for fanden, Linda P., og lad Ulf Pilgaard vække dig med et fin motorisk stenkast, du. Nu lukker du røven hele tiden, ikke også? Hold kæft, så prøver vi sgu bare igen, du. Altså, hvilken del af luprøven er det, du ikke forstår, mand? Din store retardo, mand. Hold nu kæft, Linda P. Det er sgu mig, du. Din elskede Ulf Pilgaard. Du er jo mongolers, mand. Tror du, jeg er en eller anden gusten skøder og følelser, mand? Kan du ikke bare kalde mig Linda P., din lange, liderlige stalker, mand? Du minder mig sgu da om ham der, den lille, klamme børnelokker. Hvad fanden er det, han hedder? Når jeg buber, mand. Hvorfor fanden bliver du så skide sur, du? Det er sgu bare fordi, jeg elsker dig, for helvede. Nu lukker du røven, din gustne gamle mand. Du følger jo efter mig, Konstance, mand. Ja. Jeg magter dig ikke, altså. Det er sgu bare fordi, du, at jeg er besat af dig, du. Jeg har sgu ikke haft det sådan, siden jeg første gang så Lisbeth Dahl, du. Jeg kan godt sige, at jeg så en sgu halvnøgn i garderoben i cirkusrevyen, du. Fy for helvede, mand. Prøv at få mig til at kaste op i skærmen på dig, mand. Nej, for helvede. Det er sgu bare fordi, jeg elsker dig, du. Elsker du mig? Jeg vil giftes med dig, du. Giftes med mig? Du må sgu da have tabt småkæren, ikke? Du kunne være min far, ikke? Hov, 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 du. Så gammel er jeg sgu heller ikke, du. Nej, men du er gammel nok, til du gerne vil stikke dolken ind i Lisbeth Dahl, ikke? Så man ved jo aldrig, hvor du har været med den lille revypik, ikke? Hov, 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 du. Det er sgu typisk for jer stand-upper, du. I tror kraftstejle mig, alting handler om at knæbe, du. Men jeg kan sgu godt sige dig, mit forhold til Lisbeth Dahl, det er dybt professionelt. Forstår du det? Nej, det forstår jeg ikke. Jeg forstår sgu heller ikke, hvordan du altid kan være så brun i face, mand. Sover du et solarie, eller hvad? Hov, hov, du. Det er sgu min ganske naturlige hudfarve. Ja, ja. Det er din helt naturlige farve, ikke også? Og pavens hat ser jo ikke fjollet ud. Sidney lige har ringet forresten, han vil gerne have sin sovsekulør tilbage, ikke også? Nå, og hele Sydamager har ringet, du. De vil sgu gerne have deres dialekt tilbage, du. Nu synes jeg, du skal fuck af, ikke? Og min familie gider sgu heller ikke at se på dig, ikke? Min familie vil sgu også ønske, at jeg fandt mig en rigtig komiker, du. Ha, ha, ha. Nu synes jeg, du skal gå, ikke? Skulle vi ikke tage og kysse i din gavedør, lille Linda P? Jeg magter dig ikke, mand. Nå, for helvede, da.